Ladies and gentlemen, it's time for the safety demonstration. We kindly ask you to remove your earphones and pay close attention. A summary will follow in English. Mine damer og herrer, vi kører hurtigt videre i programmet. Vi som altid gerne lige have lov til at demonstrere lidt af vores sikkerhedsudstyr. Og jeg vil lige bede om at tage hovedtelefonerne af et øjeblik og lytte opmærksomt. Vi er besætning, vi er ombord for jeres sikkerhed og komfort, og derfor så er det selvfølgelig også vigtigt at følge vores instruktioner under hele turen. Tak. Det her, det er safety on board-kortet. Det ligger i stolommen foran jer, så jeg venligst god tid til at læse denne vigtige information igennem før start. Sikkerhedsbæltet. Det spændes, strappes og åbnes på denne måde, og det skal altid være fastspændt, så længe skiltet med sikkerhedsbæltet over jer er tændt. Og vi anbefaler jo altid at beholde det fastspændt under hele flyvningen. Skulle der blive brug for ekstra ild og oxygen, åbnes en luge over automatisk, og iltmasken kommer til syne. Træk en maske ned med kraftig ryg,